Er det lige før det for koldt for ham? Hej, skipper. Hej, farfar. Hej, farfar. Hej. Ja, bussen er jo ikke blevet lavet endnu, fordi vi ikke lige ved med... Den virker bare pissefed og velholdt, ikke? Jo, jeg er sådan en lille entreprenør. Ja, ja. Ja, det bliver skide godt, man. Hvad? Ja. Ja. Må du prøve den? Ej, det må vi hellere vente med så. Du skal snart gå. Ja, det er det. Hvad sidder du og farver? Sammen med... Jeg tegner pappeshow. Nå, sammen med bedste? Du tegner på Okay, din. yes, så tegner jeg på min, men du har næsten tegnet hele min her, kan jeg se. Det har jeg ikke. Hvem har så gjort det? Det er bare mig. Nå, er det hende Emma, det er hende? Tit. Hej. Hej, hej. Hej. Ja. Ja, hvad er det, jeg laver? Filmer lige dig? Ja, filmer lige dig. Ja. Ja, hvad er det for noget? Den der. Hvad er det for en? Det er mig. Det her Kan den lige filme dig? pappeshow. Og tre pappeshow. Og en pappe. Det er en pappeshow. Kan den lige filme dig? Tre. Ja. Så sover du lige til om morgenen? Ja. Det er en fin kjole, du har fået på i dag. Prøv at se. Hvem er det? Hvem er det? Det var ikke. Er det mig der? Bidu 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 bidu. Hej. Du bidu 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 bidu. Du bidu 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 bidu. Du bidu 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 bidu. Tit, hej.